Gang. Oh, that's it right now, T-Man. Lil Pump. Yeah. Gucci Gang. Oh. Big, big head on the Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread thin racks on new chain. Yeah. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot her name. Yeah. I can't buy. Hvad laver I? Vi danser. Ja, jeg danser. Hvor lang tid har I øvet på jeres koreografier? Så nu cirka, og så startede vi jo lidt før, så for nogle uger siden med nogle af danserne. Så. Hvad er det fedeste ved at danse? Det er nok, at man udvikler sig og virkelig bare lærer noget og får lov til at give den gas med dans. Ja. Er I spændt på, når I skal vise det frem? Mm-hmm. Det bliver mega fedt. Ja, vi glæder os. Tusind tak. Vi står for kostymer til danserne til koncerten. Og hvad hedder den gruppe så? Den hedder kostymegruppen. Er der travlt, og er det hårdt? Vi har ret travlt. Vi sad dernede med 10-11 timer den første dag, og vi har siddet dernede ret længe i går. Der var en del, der skulle laves. Vi skulle være klar til at lave. Hvad lavede det modsatte også? Blev kostymerne flotte? Ja, det gjorde de. De blev rigtig flotte. Can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball man. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spent 3 racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh.